Ja, og vi er nu i gang med lodtrækningen til sæson 2014. Vi skal have fundet kørende til de forskellige teams, som vi har herovre på tavlen. Det er Ferrari, McLaren, Mercedes, Red Bull, Force India og Lotus, som har fået klemt sig ind i vores eksklusive klub, som jo har 10 års jubilæum næste år. Og det skal jo fejres. Vi starter her til januar. Kalenderen kan I jo se på hjemmesiden, som er blevet offentliggjort her tidligere. Og vi starter med jubilæumsbanen, fordi vi har 10 års jubilæum i år. Og så har vi jo 2 piger til at lave lodtrækningen her i CBH Racings lokaler. Jeg skal lige vende tilbage til, at I kan jo se, at McLaren er kommet med i stedet for Williams-teamet. Williams-teamet har vi herovre. De havde jo stor fiasko, og de er jo kørt galt, og er så ikke med i 2014. Derfor har vi fået plads til McLaren, og vi byder jo Kevin Magnussen alt held og lykke i sæsonen 2014 i hans debutsæson i Formel 1. Spændende bliver det hele, også med vores nye sæson, og det mest spændende bliver jo, hvem skal køre hvor. Og der har vi jo som sagt de 2 piger her, mine 2 dejlige, skønne døtre, som nu spiller fodbold i FB, og det reklamerer vi jo også lige for. Prøv at se, deres trøjer er jo helt bare, så vi mangler jo sponsorer, så det må vi ud og finde. Men de her 2 skønne piger har lovet at lave lodtrækningen, og der har vi jo i vores skåle her, der har vi den første med teamsene, og så har vi kørende fra 1 til 6 i sidste år, 2013, og så kørende her fra 7 til 12 i 2013. Så Felipe og Mikaela, de vil trække det, og hvad er det, man gør først? Først trækkes et team, så trækkes en kører fra 1 til 6, 2013, så trækkes en kører fra 7 til 12, 2013. Flot. Vil I gøre det? Ja. Så kan Felipe jo trække den første for teamsene. Og åbne den. Lidt ned med den igen. Vi skal lige huske at råbe rundt. Selvom vi ikke ved, hvad der har været, men sådan gør man. Hvad var det for et team? Lotus. Så skal vi finde ud af, hvem der skal køre for Lotus. Der kan vi lige se Lotus-bilen. Kan I lige flytte den lidt, så vi kan bare lidt ned. Sådan der. Så skal vi jo have fra 1 til 6. Vil Mikaela gøre det? Lad det. Vi skal se, hvem der skal køre for Lotus-teamet. Vi skal Tommy. Tommy! Det er jo mig. Kan du så hænge den op over på Lotus-teamet? Ja. Sådan der. Og så skal vi have, hvem der skal være på teams sammen med Tommy i Lotus. Det trækker Felipe. Det er ikke den. Vi skal trække den der fra 7 til 12. Tobias! Hænger du den op derovre? Ja. Ja. Flot. Så skal vi have det næste team. Det kan Mikaela trække.